jeg har ikke fodbold. Nej. Husk at sprede af. Mathias, har du en fodbold? Jeg har en. Og fedt. Yes, jeg fandt en fodbold. I får den lige at se en gang til, hvor den lige skærer toppunktet, og hvor den skærer x-aksen. Så kan vi lige kigge lidt nærmere på det. Og fedt. Og som vi kan se, der skærer den altså x-aksen første gang, da Mathias han kaster bolden over til mig. Hej igen. Her finder vi altså toppunktet. Det er der, hvor bolden er på det højeste, når Mathias han kaster den over til mig. Det her, det er x2. Det er der, hvor den skærer x-aksen for anden gang, når jeg griber den. Jeg fandt en fodbold! Så det her, det er vores andengradsfunktion, og den hedder y er lige med minus 0,5x i anden plus 3,5x plus 0,5. Og formen for diskriminanten, det er b i anden minus 4 gange a gange c. Så i vores tilfælde, der er det 3,5 i anden minus 4 gange minus 0,5 gange 0,5. Og det giver 13,25. Så diskriminanten er 13,25. Formen for x1 er minus b plus kvadrat under d, divideret med 2 gange a. Så i vores tilfælde, der er det minus 3,5 plus kvadrat på grund af 13,25, divideret med 2 gange minus 0,5. Og det giver så minus 0,14, så x1 er 0, minus 0,14. Og for at finde x2, skal man sige minus b minus kvadrat under d, divideret med 2 gange a. Så vores tilfælde er det minus 3,5. Minus kvadrat under 13,25, divideret med 2 gange minus 0,5, og det giver 7,14, så x2 er 7,14. Og for at finde tx, så skal man sige minus b, divideret med 2 gange a, så derfor siger vi minus 3,5, divideret med 2 gange minus 0,5, og det giver så 3,5, så tx er 3,5. Og sidst men ikke mindst har vi ty, og for at finde det, så skal man sige minus d, divideret med 2 gange a, så vi siger minus 13,25, divideret med 2 gange minus 0,5, som giver 6,63, så ty er 6,63. Så koordinaterne på toppunktet er 3,5 og 6,63. Som vi kan se, jamen, så er den i GeoGebra, og alle de udlærende, vi har fået, de passer også med det, der står ind i GeoGebra. Så her kan jeg se, at den skærer x-aksen i minus 0,14. Og 7,14, det var også det, vi fik det til. Og toppen det her, det er 3,5 og 6,63. Og nu vil jeg så lige vise jer, hvordan man finder funktionsforskriften ud fra tre punkter herinde i GeoGebra. Vi lader sige, at Mathias han står her ved cirka 1 meters højde. Og 6 meter væk fra ham, der er der 3, der er 10 meter højde. Og Gustav, som skal gribe bolden, står 20 meter væk. Så kan man gå herned og så søge på polynomium. Og så skriver man de tre punkter ind, som så er a, b og c. Og så trykker man enter, og så får man så funktionsforskriften heroppe. Så det er jo ret smart. Vi er super glade for, at I så med. Det var pissefedt at lave det, og vi håber, I synes, det var lige så fedt at se det.